Action! Ja, vi skal snakke lidt om differentialregning. Og vi har det her koordinatsystem, hvor der er indsat 2 punkter. Vi har punktet x0, som har y-værdien fx0. Og så har vi ud fra det punkt lavet et punkt, der hedder x0 plus delta x, som har y-værdien fx0 plus delta x. Og vi vil gerne udregne sekantens hældning, som også kaldes differenskoefficienten. Og sekanten, det er den, der går her gennem de 2 punkter. For at udregne den, der bruger vi formlen delta y divideret med delta x. Så vi starter med at have vores punkter her plus delta x, og så minus punktet fx0 her, som vi så dividerer med x0 plus delta x minus x0. Og for at fjerne f og sætte det hele i anden, skriver vi x0 plus delta x i anden minus x0 i anden. Og da det her det kan gå ud, altså de 2 x0'er, så dividerer vi det bare med delta x. Således. Så bruger vi kvadratsætningen til at reducere ligningen. Det vil sige, at vi skriver x0 i anden plus delta x i anden plus 2x0 gange delta x, og så har vi stadig vores minus x0 i anden. Sådan der. Og det skal selvfølgelig ikke stå i parentes. Og det her dividerer vi så med delta x. Nu kan vi så lade de her 2 gå ud med hinanden, så dem streger vi bare over. Og tilbage har vi delta x i anden plus 2x0 gange delta x divideret med delta x. Og når vi så dividerer det her, så ender der bare med at stå delta x. Fordi vi ikke kan dividere 2x i 0, så står der bare stadig 2x i 0. Og det her, det bliver fuldstændig fjernet. Det her, vi har hernede, det er altså derfor sekantens hældning, eller vores differenskoefficient. Og for at finde differentialkoefficienten, der finder vi her tangenten, som er, når den her kun rammer et punkt, og den finder vi ved at lade vores lade delta x gå mod 0. Og når den gør det, så bliver den faktisk helt slettet. Bum. Og tilbage har vi så vores grænseværdi, eller differentialkoefficient, som er 2x0.